Sådan der. Okay, nu kører den. Ja. Og så starter vi. Hey, gider du? Nå. Hej, hej. Au. Okay, der er noget galt. Der er noget galt. Mega sygt. Ah, fuck. Tobias, hvor var du ser på fanden, inden vi startede den video? Ja, okay. Det er heller ikke så meget. Vel, for det meste, så siger jeg ikke noget for sådan rigtig noget. Ej, det ved jeg godt. Nå, hej folkens! Hvad med at sige sådan noget? Det er fint. Hey! Au. Au. Kom nu! Nej! Hey! Hey! Jom! Og den fik den der med. Jom. Ja, den fik det med. Ej, hvor OP! Nej, det er ikke OP, det er LOL. Det er det samme. Nej, det er ej. Nej, det burde det være. OP, det betyder op. Fuck. Fuck. Der er en eller anden kortslutning i min bil. Ja, det der. Jeg har allerede mistet en bil i dag. Nå, jeg ved hvorfor. Og i bil i går. Oh my Jesus. Jeg mistede ikke en bil i går. Jeg mistede ikke en bil i går. Nej, heller ikke i forgårs. Jo, det gjorde du sgu da. Jeg mistede den ikke. Nej. Jo, på den måde den ikke kunne svømme. Den kunne sagtens flyve. Hey. Den går tilbage i din luft. Au. Hvorfor skal jeg... LOL. Hey Tobias. Altså, vi kunne jo teknisk set godt lægge den her ud. Fordi så ville vi lave en masse opslag om, hvordan det er med kører og... Ja, det kunne vi godt forstå. Au. Har du samme tid? Boom, boom. Sådan der. Bang! Og bang! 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 Og bang! Det er simpelthen svært. Det er for svært. Det siger bang og bang og bang over. Det er simpelthen for svært. Det siger bang, bang, bang. Nå! Joho! Au! Den vil gerne kysse. Den kan godt lide stolten, siden den kører ind i stolten. Ja. Hvor fanden er den? Der. Hvor? Ja, der. Stolten er godt. Sådan er godt. Hej. Lad være med at sige det der. Hej. Det lyder faktisk lidt pinligt. Men det er du ikke trist. Jeg kan lige så godt rette dine øjne herovre. Ej, det er næsten ikke til at se. Banen spærrer for meget. Hey, gider du lige? Hvorfor har du sat min på din? Det var ikke med vilje. Hvorfor har du sat din på min bane? Det var så ikke med vilje. Og det er så det, der sker, hvis man sætter lige den på den anden bane. Og au. Hvorfor skal den altid slå? Ja, og så lige inden vi optog, der mistede jeg selvfølgelig også lige den her bil. Ja. Det er så, hvad der kan ske, når det er, at magneten, den er ved at... Ja, hvad skete der egentlig? Lige pludselig så kan den bare boom! Jamen, jeg ved faktisk hvorfor. Den er kørt for mange gange. Bilen er blevet taget af, eller den er ikke kørt for mange gange. Den er kørt mange gange. Den er rigtig gammel endda. Og den er blevet taget op mange gange. Det gør, at ligen den til sidst den ikke kan holde mere. Og min bil, ja, den crasher nok også snart. Og så er jeg nødt til at bruge sådan en skod. Okay, den orange. Politibil. Okay, den der orange, den holder faktisk lidt bedre. Ja, den her bil, den har ikke kørt så længe, tror jeg. Men den har faktisk begrænset på. Ja. Den orange, den er begrænset på. Men, godt så du ved det, Rasser. Hallo. Grund til, at... altså... I hører godt, at Tobias sagde, at der var begrænsning på den der. Det er der ikke på den sorte der. Hvis den sorte her, på den sorte er begrænsningen den faktisk ødelagt. Ja, den er faktisk... For en gang skyld vidste jeg faktisk hvorfor. Ja. Au! Tobi, jeg håber kameraet fik det der med. Det er stunt.
Lort, det gjorde den ikke. Nej, det gjorde den ikke. Lad være med resten. Lad være med resten. Det der var ikke mig. Jo, det var mig, der rørte det sidst. Jeg rørte den. Nu kan vi ikke se starten. Nej, jeg havde det lige så perfekt. Hvorfor? Okay, Paul. Sådan der, nu er vi i gang igen. Ja, det er i gang igen. Det er igen. Vi havde lige nogle tekniske problemer. Derude. Ude i verden. Ja, ude i verden. Jeg går galt. Jeg går væk. Tobi, jeg slår med et legoskib. Hej. Lad mig sige det der. Okay. Jeg har sagt det. O-S-T-T-E. Det sagde jeg bare ikke, det der. Sagde jeg det, Tobias? Ja. Og du vil ikke også lægge pause mere. Hvad for en? Kamera. Ole! But... Og den fik det ikke med. Den ikke? Prøv at se. Jo, det gjorde den. Kun lige. Den er så langt nede. Det er jo problemet. Den er for langt nede. Tobi! Ja. Okay, ja. Sådan er nu tilbage igen. Er vi? Optaget mig overhovedet? Ja. Yep. Det er godt. Jeg kan videre, Tobi. Det gjorde så ikke. Det gjorde så ikke. Det kunne jeg lige så godt fortælle dig. Hey, din ost. Det var forkert. Det var derfor, de tog mig fra mig. Så. Au. Møg. Hvorfor skal jeg altid gå galt, Tobias? Svar mig lige på det. Svar mig. Du er en magnet. Jeg er ikke magnet. Det er den her fucking bil. Nå, nu ved jeg, hvad der gør. Jeg skal lige ordentligt. Nej, er det ikke os, der får penge? Siden det er os, det er jo faktisk os, der får penge. Fordi... Tobias, jeg tror, at min der var næsten nået op på sin begrænsning. Ja, min Som vi kan se, så kørte jeg galt. Fordi der, som jeg ikke ved, om der var. Og sådan her ser en bil så ud indeni. Yay! Det er bare lige over en ham. Du har kun 3 på. 3 runder, nej, jeg har 13. Jeg er 3 over 13. Nej, jeg har 13. Au. Wee! Jeg tror faktisk, at ordne en bil, der er faktisk lige ved at gå i stykker. Boom! Det var Nej, sådan ikke sådan, vel? Den går død. Woo! Det er faktisk min yndlingsbil, jo. Mhm. Det sorte, det var min yndlingsbil. Den er crazy. Jeg kunne jo selvfølgelig give den her lidt mere lidt mere fart. Nej, det gør du bare ikke! Hvad mener du? Så er der en fat fra mig. Hvad mener du? Giv lidt mere fart. Hvad mener du? Det er så lidt anfald for mig, for den bil, der den er allerede fucking hurtig. Au. Den her! Ja! Nej! Hvorfor? Den har den kørt langsommere, end den overhovedet kunne før. Den kunne ikke engang køre galt her. Med max fart. Hvordan har du så tænkt dig at give den noget mere gas? Jeg kunne selvfølgelig tage den her. Selve kroppen her. Tag den sorte derovre. Nej! Og få byttet ud. Eller få byttet om. Den her. Korter strømmen fra den. Og så sætter jeg den her i på den derovre. Så må man faktisk få den her til at køre hurtigere. Skal vi gøre det? Nej. Jeg ved ikke, hvad der må gøre. Jeg ved ikke, hvad der må gøre. Jamen seriøst, det ved jeg. Hvordan fanden må du så gøre det? Jeg turde heller ikke at gøre det, når det er sådan, At hvad? at jeg kan have sådan nogle ledninger. Jeg er ikke ligefrem den bedste til det.
Ja, for nu skal jeg nok lade være. Det er i hvert fald være dumt, for så kan jeg risikere, at 2 biler, de ryger ud. Det er ikke så fedt. Nej, og så har vi kun, jeg tror bare lige, så har vi kun 2 lorte biler tilbage. jeg tror bare lige, vi pauser. Så er vi tilbage, og jeg kørte lige lidt galt. Det kommer til derovre. Meget vildt historisk ryg, men så er det lidt Gør jeg heller ikke. Jeg prøver faktisk at ordne den, så vi kan se noget mere. Sådan der. Nu kan vi faktisk se noget mere. Og nu kan man også se ulykkerne herovre. For en gang skyld. Ja! Det kan man. Hold da, jeg hopper lige over på de spor. Hey! Det er jo rådende banan. Jeg har bare den med det her henne. Fuck! Au! Bang! Og så er den af. Så er det den der. Bare ud. Og så er det vej. Wow! Efter gik galt der. Wow! Au! Au! Jeg hopper lige op på autovandet og over igen. Man kan ikke engang få det med. Nej, det gør heller ikke noget. Det gør heller ikke noget, jeg lavede noget derovre. Okay, det fik man så heller ikke noget med det. Ja, wow! Au! Tobi, det var så tæt på, den ikke væltede. Jeg kunne ikke starte. Tobi, på grund af din bil. Hvorfor? Hallo, min bil den går over her. Og så... Nå, jeg har ikke sat den på. Tobi, hey, Tobi, der kom sådan her. Tobi, Tobi, Tobi! Au! Din rådne lort! Hey, hvad er det, jeg har sagt om at bande? Ja, hvad er der ikke, du Jeg sagde? gider ikke at downloade. Jeg gider ikke at uploade den på YouTube, hvis det er. Okay. Hey, Tobi. Hallo, min bil er sådan her. Tobi. Ja, det ved jeg. Det gør min ligesom også. At du spærrer ligesom lige for et stunt, jeg ligesom gjorde. Tak. Så lad være med at stå lige præcis der, for så spærrer du på kameraet. Det er den der lille sorte prik. Au. Okay. Hey, du kørte lige. Du kørte, da jeg skred. Eller du kørte, da jeg kom. Ja. Sådan er jeg. Jeg kører, når andre kommer. Au. Jeg kørte den jeg kører mig direkte ind og rammer Rasses Hækspoil på hans bil. Ja, bum, så falder jeg ned. Og så falder jeg bare ned. Sådan. Au. Nå, fandt jeg det igen. Så gør jeg det igen. Nej, du er ikke ret på mig selv. Din rådne banan. Nej, den vil gå fra hinanden. Åh, shit. Min, den bliver Den kommer. Og den forsvandt igen. Bam! Rassen må falde ned. Au. Prøv lige at se, hvordan den sidder. Min? Ja. Nej, du rykker på fanden. En lille smule. Ja, det kan give store katastrofer. Og så er den lille over. Den fik den der med. Det fik den også. Røvfuldt. Det er ikke fair over hen andre, når de er bag på en bagud. Du har haft point bagud, så ikke point. Nej, det er ikke point. Hey! Jeg var næsten over på dit spor. Lort. Nu skrider jeg bare uden dig. Jeg er 7 runder foran dig. Au. Min er ryger. Vent. Nej, vi kan ikke købe rundt af dig. Prøv at lægge ind på det til at ryge lidt af. Nej, min er bakket. Boom! Så min bil ønsker en klipsag. Så min bil ønsker en klipsag. Jeg gør det med bil. Au! Nej. Fuck. Tak. Og fedt.
de får videre ud af banen. Jeg er på 21 runder. Du er på 14. Det ser godt ud. Jeg fælder din bil. Er der kommet det overhovedet med? Ja, det gjorde så. Oh yeah! Det kommer, jeg fælder din bil. Sådan den rører af. Hvor fedt er det lige? Det er nederen. Prøv at se, hvad det er, jeg kommer. Ja, det kan du ikke så. Det kan så ikke. Du kunne så ikke vente. Nej. Boom. Au. Hvad får du ikke gøre? Nu skrider jeg fandme. Boom. Hey, du skal ikke komme på mit spor, man. Ret lige min. Nej. Hey, jeg var ikke engang til over. Det var godt. Nej, jeg sluttede at gå. Au. Ja, bye godt. Jeg er sikker. Nej. Dude. Nej! Min! Det er ærgerligt, at banehalvdelen der, den skygger for. Det smadrer lige ind i automaterne. Du har skudt en klips af! Hvad fuck sker med det? Ja. Du skal ikke tage min vel. Nej, det var jeg med vilje. De to i gæld. Hey, jeg kan to i gæld. Jo, det er dig, der to i gæld. Du er en stor, fed to i gæld. Jeg skred. Du rører banen. Din ost. Du rører banen. Jeg gjorde ikke engang noget. Jo. Nej, min bil havde ramlet fandme ind i din bil. Nej, det gjorde jeg faktisk ikke engang. What? Vi kørte bare. Og så siger det, boom. Du kom med så høj fart i svinget. Det er sgu ret. Det er bare så fedt, den fik du med. Hey, nej, det kan du så. Jeg har en idé. Hvad er det? A great idea. Og vi kommer tilbage, når det er. Og så er vi tilbage igen. Vi skulle bare lige gøre noget med banen. Og vi skal huske at tænde, for ellers du bilerne ikke. Godt. Lol. Rasser, flyt dig. Vi har hævet banen. Lad flytte dig din arm. Vi har hævet banen. Nu burde det gerne være fedt. Nu skal vi så bare lige huske at få mjøk også. Nej, det er ikke sikkert. Nu må jeg gerne gøre det. Hvad? Du må gerne køre igen. Jeg løfter bare min bil. Lad være. Ind i min røv. Hey, your ass. Wow. Hvad? Det var okay. Lad være. Kraft, ja. Det føles svammel. Jeg står med en eller anden dreng. Eller ja, en dreng. Eller en mand, der holder om en. Det føles varmt. Det føles seriøst varmt. Tobi, du burde have sat min op. Når jeg nåede ikke, da jeg gik om af, så faldt den af. Det var kameraet, ikke engang fik det med. Det der fik den med. Nej, faktisk ikke. Det var den ikke. Nej, det mener den ikke. Ole! Lækkert! Kom ind. Sådan vil jeg ikke ske det. Hej igen. Hej igen. Ja, det ser ikke sammen. Det ved jeg. Hvad? Ja. Hvad du mener der? Den har lige fået dit fjes, din lunde banan. Nå.
Bilen nu ødelagt igen. Du mener det seriøst ikke? Nå. Så Tobias prøver at reparere en bil igen. Som en gang ud stykker. Det var så. Bare I gør ikke engang noget. Og det kører galt. Jeg skal lige så sige, at vi kommer efter dig. Au. Min bil. Nej, Tobi, det ligner rent faktisk, at der er jo en usynlig her. Ja. Det var pis. Det var ikke så fedt, det der. Opgræd det på. Jeg tror bare lige, vi lægger det her. Sådan der. Hvad er det, der sker? Den her bil. Au. Hvad? På minibyen. Det vil jeg have studenter på besøg. Ja, nej, ikke studenter. Det var det der. Nå, det var ikke studenter. Der var det så. Det var nogen, der kom fra... Praktikanter. Praktikanter til... Det var en praktik. Ja. Du smadrer automat. Ja, det gør jeg for det meste. Nå, jeg er også der. Jeg er god til sådan noget med de her biler. Fuck, så... Ej! Det kørte da ikke engang af sporet. Nej, det var det godt. Nå, det er først godt. Kameraet fik vi også. Ja. Au. Nu er vi bare kastet af i tiden. Ole! Hvad? Den kysser lige... Nej, det er en kysser ikke. Nej. Den Den sprang var lige af. Ja. Du behøver ikke vise det. Nej, den sprang ikke. Der var ikke noget, der sprang af. Den hoppede ikke. Nej, den stødte ind i den, og så stoppede den ikke køre. Det var det, der skete. Nej, den stod faktisk ikke ind i den. Og jeg havde målt, den er høj nok til den, men det faktisk kører med fuld fart. Du kan ikke godt få høj fart. Så Tobias er verdensmester. Okay, jeg er ikke verdensmester, men jeg er husets mester. Nej, det er bare bedre. Nå, det er han ikke. Hvorfor vandt han så var der i går? Fordi jeg var lidt klodset i går. Men nu lige se den her ting. Åh, den er lidt ripped. Hvad er der sker på min? Jeg tror bare, den har et lille handicap. Nej. S.N. Ord ind i potteren. Hvad skal det betyde? Det skal betyde, at Au. Dine folk går altid af her. Du kan gøre det her en gang til. Så er den her udlagt. Så du er den. Hvordan ved du det? Er du en spåkone? Eller en spåmand? Nej, men så kan den ikke mere. Så kan den ikke mere, så er det på grund af en motor, den er ved at stå af. Fordi den har helt vildt god kosten. Vi skiftede kosten i går på den her. Den jeg kører med. Vi skiftede lige der strømkosten i går. Hvor går der strøm i den? Ja, men jeg tror, det er sådan kører. Hvor tror du, den har de der koste? Det er ligesom en kabel, ved du godt? Det er det, der sidder inde i en kabel. Inde i et kabel. Nå, ja, Og når de her så bliver slidt, så bliver de kobberfarvede. Så får det der bronzefarve. Og er din der blive bronzefarvet? Nej, det var de gamle. Det var de andre kost. Ja. De var virkelig bronzefarvede. Men det kan være, at de stadig dur. Det er bare brug. Enten så er det på grund af bilen, den vil stå af, eller så er det på grund af, at kosten, de var dårlige. Ja. Dem er de næsten helt nye. De har ikke været brugt så alle mange gange. Hey! Og så vi videre! Banan. Altså, det kører fint nok. Jeg skal bare lige have et skub herhenne. Det er bare lige herhenne, der skal have et skub. Og så er det Splash. det er lidt skub. Hop. Ja. Tak. Jeg må ikke give den minimum speed, så den går ud. Ja, den duer ikke snart ikke mere.
Kan du lige sætte min bil op, når du er derovre? Okay, jeg ved hvorfor. Hvorfor? Prøv at til. Ja, den lugter brændt. Ja. Ja, den. Hvis vi bliver ved med at køre, hvis vi kører med den, hvis vi bliver ved med at køre med bilerne, det er derfor min anden vil stå af. Det er min, der kan ikke holde. Ej, der er lang tid endnu. Nu må jeg bare køre med en politibil. Prisserne! Oh fucking god! Prisserne Hvorfor kører jeg så galt? Ej, det passer godt. Jeg har faktisk lige kørt galt her. Ja, så kører jeg galt, fordi jeg er bange for dig. Nej, det var fordi du grim, så kunne jeg køre galt. Bilen, den er grim. Okay, den er for krammer. Fuck! Jeg kan ikke se noget, på grund af det, du har blindet mig. Lad være! Nu kører jeg galt. Så mine er ved at stå af. Okay. Godt da. Fuck, falder min af. Skal jeg få den? En lille kort pause. Nej, ikke nogen kort pause. Tobias han kan nok godt fikse det, men så kører jeg lige. Hvorfor kysser min altid den stolpe? Okay, tænd af. Hvorfor? Den er ulæg. Den sorte duer heller ikke særlig godt. What the fuck? Shit. Den Den er lidt taget ind under mig. Hurra! Hurra, Tobias! Den var, nej, det er ikke derfor, det er fordi, det er den der magnet, der falder af. Tobi, du ved, at du lige smadrede en klips af. Ja, det gjorde jeg. Nej, det gjorde jeg bare ikke. Jeg smadrede en klips. Det tegner ikke ud til det video. Au. Tobias, ved du, hvornår du må hjemme? Kan du falde nu? Så er der godt nok ikke lang tid, vi kan tænke. Wow. Ja, og så lige når din, den kommer nok lige skal have en pause. Når det er nogen kommer, så skal den nok lige have en pause. Hvad? Din bil. Når hvad kommer? Når mor kommer. Når min mor kommer hjem, så skal din lige have en pause. Og min, den er allerede ved at få en pause. Ja. Den er godt nok ved at stå af. Altså, hvis den der kørt med alt for meget med, så står den af. Jeg ved hvorfor i går. Jeg tror også, jeg ved hvorfor, at den... Tobias, at den der var en magnet derhen, der smadrede os. Nej, der er ikke nogen magnet. Nej. Det er en klips, der er under os. Haha, nu skrider jeg fra. Nej. Au! Hey! Det har du gjort for mig. Altså, jeg kan ikke rette af hjertet. Og jeg har kun gjort det på grund af, at du har gjort det så mange gange med mig, så derfor, så lad være med det. What? Jeg sætter den i igen. Sæt den i. Hvorfor har du købt ud? Fordi at du ikke skulle tyve start. Au, jeg var den, der var derhenne. Fuck, jeg tødte endnu en chips af. Bum. Det synes jeg endnu, hvad der fanden er 3 på chips. Oh shit. Hey, det er ikke med for mig til at køre af. Hey! Nej, det er derfor, det er igen for mig gas. Hey! Det var godt timet, det der. Okay, boom, boom. Boom. Au. Ret min op, din ost.
Selv. Selvmord. Og selv. Det kan ikke gøre så godt. Du kan galt på grund af det. Jeg kører galt på grund af din grænbil. Jeg har flere point end dig. Jeg har 38. Au. Og hvad så? Jeg har 36. Nej, du har 26. Hvordan ved du det? Du har bare set, der står 6, din ost. Ja, men jeg ved, at du har kørt 20 omgange med de 6. Så jo. Min er fucking snart en pause. Nej, ikke snart. Når din mor kommer. Når det er mor kommer, så skal vi have den pause. Så kan man spille. Så skal vi vise, hvad jeg spiller. Som jeg slet ikke har nogen forstand på. Nej, men jeg kan lære dig så meget, om du kan få en lasergun og alt muligt. Det kan skaffe dig. Hvad for en bane var jeg på? Ja, Tobi, min den troede, der var en ekstra bane, så købte den bare videre. Come to back to me, you're killing. Det hedder fedt, hvis du vil sige killing. Come to back to me, you're killing. Nej. You're bitch. Fedt. Så lad være med det. Min den larmer. Den er så også pænt hurtig. Det er en af de hurtigste biler, det her. Den sorte, det er den hurtigste. Og så kommer min. Nej, så kommer den røde her. Hvorfor? Den er næsten lige så hurtig. Det er ikke noget. Ja, der er du fandme meget mere stille der. Ja, jeg har sagt det der med brænding. Min er skrevet, hvis ikke jeg havde fjernet min bil, så havde du kørt ind i den. Min bil er skrevet. Det gør min også der. Bang! Bang! Hvad? Er der nogen? Hallo? Så lyser det bilrøret. Hallo, skal du ved om dagen er lys? Jeg tror faktisk, der er nogen, der kommer nu. Hallo, min den røg af derhen, og så røg den på igen. Det bedste var, at vi fik det med. Jeg gjorde der ikke engang noget. Nej, det ville bare foran mig. Det er det, der siger med at køre for hurtigt. Den er beregnet til at køre så hurtigt, derfor er den lavet til 3 magneter. Den er lavet med 3 magneter, det er derfor, det er fordi, der står også turbo på den. Racing står der på den packboy. Og så turbo står på siden af den. Så den er beregnet til at køre hurtigt. Derfor har den 3 magneter. Prøv at gå til den. Den har den kraftig magnet. Så vi har lige lyst til at køre banen. Du var der. Jo. Hey, gå tilbage. Nej, hvorfor gør det? Au. Skal jeg vente på dig? Ja, vent. Det bliver det. Jo. Wait for me. Hvad tror du, jeg er i gang med? Jeg er i gang med at komme hen til dig. Fuck. LOL! Lygten virker stadig. Se. Ja. Jeg så det. Hallo, jeg så det. Jeg opdagede det faktisk for dig. Nej, jeg opdagede det i går. Fucking foregår. Nu så jeg øve mig lige lidt.